Ja, Jakob, tak fordi du ville tage os med ind i produktmaskinrummet. Vil du prøve en gang at fortælle noget om jeres forskellige produkter, og hvad det er for en udvikling, I har været igennem? Ja, tak. Jamen, det vil jeg da meget gerne. Her hos Vibegrace, der måler vi jo på en biomarkør, Supernostic, som vi måler ved forskellige teknikker. Og der, hvor vi egentlig startede, det var helt herover på den her side, med det, der hedder et ELISA-kit. Og et ELISA-kit er der, hvor mange immunkemiske produkter starter. Og det gjorde vi også. Det består af sådan nogle brønde, og det er rigtig godt til forskningsbrug. Det er nemt at køre en hel masse analyser, så hvis man har en biobank bestående af en lang række patientprøver, så er det nemt og fint at køre. Men det tager nogle timer at køre sådan noget her. Så når man skal bruge det rigtigt til rigtige patienter, så er det ikke så velegnet. Og derfor videreudviklede vores produkter, og der kom vi så som næste skridt til denne her, som vi kalder Quick Triage, eller QT, eller Quick Test. Hvert barn har mange navne. Det minder jo om det, vi alle sammen kender fra vores coronatestning, sådan en lille kassette her. Og hvor vores hemmelighed, om man så må sige, består i antistofferne, der sidder inde og giver et svar, som man kan se både på en test og en kontrollinje. Det aflæses så inde i denne her reader, som vi selvfølgelig også markedsfører, men i bund og grund er det en generisk reader. Det er det her, der er hemmeligheden for os, om man så må sige. Det kom til lige ved indgangen til 2016, og det tager ca. 20 minutter at køre en test på den her platform, så den er meget velegnet, hvis man står ude lokalt ved patienten, og man vil have et hurtigt svar. Til gengæld kan man sige, at det kræver noget manuelt arbejde at udtage en blodprøve, afpipettere den, få den monitoreret herinde og aflæse et svar osv. Så til lidt mindre steder, der er den rigtig velegnet, og vi har også brugt den i et meget stort studie, hvor vi kørte 24-7, og der fungerede den fantastisk. Det næste produkt, vi så kommer til, er et 2019-produkt, som er det, vi egentlig har størst forventninger til i denne her fase af vores udvikling. Og det er det, vi kalder Turbilatex. Turbilatex består af nogle reagenser, som man kan se i nogle flasker her. Og det er tiltænkt de store immunkemiske maskiner oppe på centrallaboratorierne i hospitalerne, hvor man indsætter de her væsker. Og så kører det her fuldstændig som et modeltog, hvor man vil, analyserer blodprøverne, som man i øvrigt har taget til anden brug. Så der er ingen yderligere hands-on i relation til det her produkt. Og det er det, vi lige nu validerer til forskellige platforme, men hvor vi er i gang på Roche, Abbott og Siemens maskineri rundt omkring. Så det kan indgå i hospitalernes nuværende naturlige arbejdsflow? Der er ikke noget, der skal ændres der? Nej. Det indgår fuldstændig naturligt. Man opstiller det på en spiseseddel, og som vi kender den, når vi selv får taget en blodprøve hos lægen, at man tjekker en lille boks af. I dag foregår det jo typisk på en computer, men i princippet så tjekkes det bare af, og så finder maskinen selv ud af, at man vil have taget denne her analyse på denne her bestemte blodprøve. Og hvor mange prøver kan der tages på basis af de her flasker? Jamen, det kommer lidt an på den maskine, men jeg plejer sådan lidt populært at sammenligne det med en printer. Der står en printer ude på laboratoriet, så kommer vi med en ny farvepatron. Og der er der forskellige volumen, de tager, men et eller andet sted mellem 300-400 stykker kan man tage af dem her på hvert kit. Godt, og så har du nede til sidst jeres nyeste skud på stammen. Ja, her har vi nede vores, det vi kalder Supernostic POC Plus, Point of Care Plus. Og det er et udviklingsprojekt, vi har i gang sammen med en østrigsk partner. Og det, der er det attraktive ved denne her, er udover at vi måler også på yderligere et protein, C-reaktivt protein, eller infektionstallet, som man typisk kender ned fra lægen. Det er to produkter, der går rigtig, eller analyser, der går rigtig godt hånd i hånd, Supern og den. Der måler vi jo altså så super, og der gør vi det på en fingerprik, og det vil sige, man skal ikke udtage en fuld sådan veneprøve, altså hvor man får en rigtig nål i armen. Det her, det er på fingerprikblod.
Og det er stadig i udvikling, så det ser vi frem til at lancere. Men attraktionen er her, at det kan komme bredere ud. Det kan komme ud til praktiserende læger. Det kunne i princippet også gå i ambulancer. Man kunne også forestille sig det helt ude i apoteksbrug, når man engang altså, man måler på helt raske mennesker, for om deres inflammatoriske respons er aktiveret, eller de er sund og raske. Ja, fordi der kunne man tænke sig, at der her yderst kunne være plads til et produkt, som man som almindelig borger kunne købe på apoteket. Er det fremtidsmusik, eller er det realistisk på et tidspunkt? Altså, det er bestemt realistisk, men det kræver noget mere udvikling. Man skal under de regulatoriske bestemmelser, der er, naturligvis kunne vise, at man kan repetere som nogle prøver osv. Så i første omgang, så validerer vi den til en hospitalsbrug, og så går vi videre derfra. Men i princippet med samme produkt. Så det kan man absolut forestille sig, at vi alle sammen i løbet af nogle år får taget vores super ud på apotekerne. Hvis vi lige kort går tilbage til Turbi Latex, som jo er det store, det produkt, der er store forventninger til. Hele ideen er jo at forsøge at spare dyr indlæggelse hos hospitalerne. Men hvad koster det at bruge for hver enkelt blodprøve, der bliver lavet? Jamen, den koster omkring 20 euro eller 150 kroner per analyse. Så i sådan nogle flasker her er der jo altså op til omkring 400 prøver, så en værdi på godt 8.000 euro. Så må I sørge for at passe godt på flaskerne? Vi passer godt på dem, ja. Men vi sælger dem også gerne. Det er godt. Tak.